Hej, mit navn er Jonas, og jeg vil fortælle lidt om, hvad man kan bruge de viste formler til. Formel 1 bruges til at beregne arealet af en trekant, hvor man kender højden og grundlinjen. Formel 2 bruges også til at beregne arealet af en trekant. Denne gang, hvor man ikke kender højden, men hvor man kender to sider og vinklen imellem dem. I dette tilfælde side A og B samt vinkel C. Formel 3 er Pythagoras-formlen og bruges til at beregne arealet af en retvinklet trekant. Her skal man kende to af siderne. Formel 4, 5 og 6 bruges til at udregne vinkler i retvinklede trekanter. Alt afhængig af, hvilke oplysninger man får opgivet, skal man bruge de forskellige formler. Kender man vinklens hosliggende katete og hypotenusen, bruger man cosinus. Kender man vinklens modstående katete og hypotenusen, bruger man sinus. Og kender man vinklens hosliggende katete og den modstående katete, bruger man tangens. Formel 7 bruges til at udregne sider i vilkårlige trekanter. Den kaldes for cosinusrelationen. Formel 8 bruges til at udregne vinkler i vilkårlige trekanter. Her gælder, at man kender alle siderne. Kaldes også for cosinusrelationen. Og til sidst, formel 9 bruges også til at udregne vinkler i vilkårlige trekanter. Her gælder dog, at man kender en vinkel og to sider. Den kaldes for sinusrelationen.